Vi vil gerne fortælle om, hvilke stadier plastik går igennem. Plastik bliver fremstillet på en fabrik. Derefter bliver det sendt videre til forbrugerne, og når de smider det ud, bliver det enten genbrugt eller sendt til et forbrændingsanlæg. Under fremstilling af plastik er den vigtigste del polymerer, som består af naturgas og råolie. Derefter tilsættes forskellige additiver eller fyldstoffer, alt afhængig af hvilken form for plastikprodukt det skal ende ud i. Der findes 2 former for plastik. Den ene bruges blandt andet til Lego-klodser og hedder termoplast. Og den anden bruges blandt andet til ketcher og ski og hedder hærdeplast. Men hvad er termoplast? Termoplast bliver ved opvarmning flydende og ved nedkøling fast. Denne proces kan gentages flere gange, og derfor er termoplast den mest almindelige form for plastik. Hærdeplast. Hærdeplast bliver også flydende ved opvarmning og fast ved nedkøling, men forskellen er, at det kun kan formes én gang. Tandpasta, poser, plejeprodukter, engangsklude og plastikflasker er alle ting, vi kender fra hverdagen, som enten er lavet af plastik eller indeholder mikroplast. En ting, vi især bruger i hverdagen, er plastikposer. Hele EU-befolkningen bruger i alt 100 milliarder plastikposer om året, og i Danmark bruger vi 460 millioner om året. En af de meget omtalte diskussioner i dag handler om, hvorvidt vi skal afskaffe plastikposen eller ej. Dem, der er for at afskaffe plastikposerne, mener, at det er skadeligt for miljøet, da både produktionen og forbrænding udleder en masse CO2. Derudover skader det også dyrelivet. Dem, der er imod at afskaffe plastikposerne, mener, at alternativet er for dyrt, nemlig papirposer. De mener også, at Danmark allerede har gjort en masse, og at forbruget er blevet halveret siden 1990'erne. Hvad sker der, når plastikken skal genbruges? Det starter med at blive smidt ud af forbrugeren. Derefter bliver det samlet og transporteret til affaldsbehandleren. Her bliver det forsorteret, og derefter bliver det grovsorteret. Så bliver det finsorteret, og når alt er sorteret fra, bliver der fremstillet plastgranulat. Det bliver omsmeltet til nye produkter, som nu er klar til at blive solgt til forbrugerne. Hvis plastikken ikke bliver genbrugt, sendes det til et forbrændingsanlæg. Her er det ikke kun plastik, men også en masse andet affald, der bliver brændt af. Det starter med, at skraldet læsses af i en affaldssilo. Her tager krangrabberne skraldet og fylder ovnene med det. Skraldet er i ovnene i cirka 2 timer. I ovnen føres det også igennem vippende riste. Efter det er blevet brændt af, er der slagge tilbage, hvilket sådan set bare er rester, som man f.eks. kan bruge til at lave veje. Derudover bliver varmen også udnyttet til at producere fjernvarme. Tak fordi I ville se med.